2, 1. Hej YouTube. I dag vil jeg vise jer noget Minecraft med min ven Andreas. Sig hej Andreas. Hej. Vi skal spille Skywars 2. Min, den lægger ikke mere. Det er derfor, jeg skal bare lige take it væk. Okay. Vi hopper om 3, 2, 1, nu! Woohoo! Nej, vi kommer ikke på sammen. Ej. Okay, så skriv skråstreg spawn. Okay. Nej, skråstreg server mellemrum HUB. Okay. Ej, det Så kan vi heller ikke. server. Nej, det kan vi ikke. Vi skal ud af serverne ind igen. Undskyld YouTube, men bliver vi nødt til. Før vi kunne spille Skal sammen. vi så lægge den på YouTube? Ja, vi lægger den sgu da på YouTube. Minecraft YouTube? Men Eller Minecraft Ekspeditionen? jeg håber, I vil subscribe og like. 3, 2, 1, nu! Yes! Nej! Vi kom lige på sammen. Ja, Det var heldigt. Hvorfor tager du den? så har man nemlig masser af blokke. Jeg tager den her. Jeg kan købe den. Nej. 30 sekunder. 20 sekunder. Men ja, det var. Men Andreas, sig hvor mange år du er. Hvad? Sig hvor mange år du er. 8. Og jeg er også 8. Godt Jeg være. bliver snart 9 YouTube. Det bliver jeg ikke. Jeg er næsten lige fyldt 8. Fordi fik du? Jeg fik den med diamantbrødskassen. Den er også. Så er vi næsten lige. Hvad for en fik du? Hvad for en fik du? Jeg fik laderen. Så er du der. Okay. Okay. Vi mødes over ved din ø. Eller vi prøver at komme tæt på hinanden som muligt. Dø! Ramt. Du er lige blevet ramt af mig. Woohoo! Da. Woohoo! Og ja, jeg har lige dræbt en. Jeg er her. Er der nogen over? Okay, er der en over på den her ø? For jeg... Nej, han er faldet ned. Okay, godt. Han skud efter dig, han Woo! med det. Woo! Jeg er på. Så sæt en mur for hele vejen. Hvad tror du, jeg gør, mand? Der er en inde i midten, han slår en ned. Ej. Okay, prøv lige at gøre sådan. Så. Så er det tilbage igen. Husk at kigge ind i midten. Godt. Vandspand. Vandspand. Woo. Her. Jeg bygger
lige en god mur. Prøv at se, man kan bare udlægge det Og hurtigt. det er kun os to tilbage igen. Nej. Og ham der. Der har ikke været nogen over på Interpatterøen. Er der ikke? Nej. Nu skal vi så gå derover. Det er kun os tre. Nej, vent til en skyder. Sig om der er sikkert. Jeg har ikke nogen blokke. Sig om der er sikkert. Sig om det er sikkert. Jeg hugger også lige noget træ. Du siger bare, når du skal have blokke. Jeg har 12 træ. Du mangler lige. Det har jeg også. Jeg har 24 nu. Lad det være. Ah! Okay. Jeg tager Interpateren, okay? Nej, vi deler diamondet, der er over på øerne. Okay? Hey, der er jo en. Han har kun taget Interpateren. Og gift. Yes. Må jeg få en bue? En bue, jeg har ikke før. Har du kun en? Ja. Du ved ikke hvorfor? Der bliver 3. Skulle vi ikke snakke om YouTube? Jeg har ikke glemt det. Men ja. Kig Det bare. ved jeg heller ikke. Og vi slutter den først om lang tid. Eller lidt kort tid. Der går lidt lang tid, før den bliver uploadet så. Men lidt lang tid, ja. Kan vi godt sige. Yes! Og jeg fik noget til dig. Okay, må jeg få buen? Kan du få et sværd, og så får du en kips. Kunne du have mere? Ja. Så. Oh my god, hvor har vi fået meget. Ja. Okay. Vi er bare sådan, der rejser rundt på øer, ikke også? Høj, han er sgu da død. Inde i midten? Han er død, ja. Skal vi gå Inde i ind? midten? Ja, det står der i command. Okay, skal vi så feste, når vi kommer derind? Hvad så nu har taget alt diamanttøjet? Vi fester alligevel. Vi har jo alt muligt tøj. Yes! Begge! Woo! Stop lige, Simon. Okay. Fordi jeg er altså ved at dø. Snebold! Au! Det er sneboldkamp! Nej, stop, Simon. Jeg har ikke så meget liv. Du er ved at blive fyldt over. Jeg har masser af fest. Fest. Jeg fik et jernsværd. Woo! XP! Woo! Jeg elsker XP. Yep. Du skal ikke bare tage alt. Jeg tager heller ikke alt. Jeg er stadig masser af ting. Andreas. Hvad? Her. Au! Ups. Ah! Yeah! Så er der fest! Sådan en potion havde jeg, ikke? Her. Bare bad. Woohoo! Yeah! Baby. Yeah, man. Ah! Det er mere lava. Yeah, det er bare Wah! yeah. Og jeg fik XP af det. Det gør jeg også.
potion. Nu dør vi. Ha. Det er godt. Vi skal lige have liv i det. Nice vision. Liv. Godt. Fik din nice vision? Liv, så. Mangler du liv? Nej, jeg har du. Liv. Ja, Gå lige væk. okay. Woohoo! Ildbad. Hold døj. Jeg elsker XP. Jeg tror, jeg vil enchante mit sværd. Vi er også vildt. Kan man ikke engang få mere end 30 XP? Jeg har skarphed 1. Diamond sværd. Nej! Stop, Simon. Nej! Nej! Okay. Skal vi Jeg mener, det er ikke sjovt. Jeg har masser af obsidian. Hvad så? Prøv at se, jeg laver sådan en mur. Jeg har masser af obsidian. 64. Prøv at se, beskyttelserum. Prøv at gå derind. Okay. Nej! Du kommer. Nå, det er ikke så sjovt, som man troede. Okay, jeg laver en hemmelig tunnel, okay? Under jorden. Rolig. Har du en pickaxe? Nej. Her. Oh my god. Det var en hemmelig Der er tunnel. en grisespawner. Væk! Ja! Hvor sejt! Jeg har stadig en nice vision. Stop, Det er jeg også. Nej! Det gør du ikke! Usynlig! Ups. Nej. Hvor er du? Jeg er usynlig, mand. Sætter du også en ting i hånden? Jeg har et liv. Et hat. Jeg springer ned, hvis du slår mig. Hvor er du? Men gå lige væk med det her usynlighed. Hvor er du? Hvor er du? Hallo. Skulle vi feste? Jamen, så skulle det være med at slå mig. Det er ikke sjovt. Okay. Jeg står altså over på den her ø, lige ved siden af Læderøen. Men tag lige tøj på. Jeg har bare flyvende diamond-sværd. Tag lige tøj på. Okay, kom. Jeg har. Kom. Så du slår mig. Okay. Nej. Bare kom. Okay, vi skal bare feste hele natten. Ja, til dagen til natten, til dagen til natten, til dagen til natten. Her. Der er XP. Til dig. XP! Fast! Woo! Oh yeah! XP! Woo! Woo! Der er drop! Flere! Woo! XP! Oh yeah! Jeg kan lide det!
ja. Plyndring. Kan man ikke opgradere nogen her i? Nogen i den her? Ved, Wow! Wow! Jeg krammede dig på numsen. hvor er du klar? Hvor Og ja, mit sværd er godt. er du Wow! færdig i? Det fortæller jeg, når jeg lige er færdig med Enchanted. 15 levels. Okay. Kan vi en svær Enchanted i skarphed 1, plyndring 3, ildraspekt 2. Wow. Døj! Er det vildt? Jeg kan Nå, Simon, jeg er ikke så meget liv. også godt. Nu gik jeg bare ud over. Det var på grund af dig, Simon. Jeg vandt! Nu hopper jeg ind ud dig. Nu hopper jeg ind ud dig. Nej, vi skal lige sige farvel til YouTube, okay?